Hej YouTube. I dag så er jeg alene om den her video. Og jeg vil bygge herover. Nej, laver du extreme builder? Fuck. Du står ingenting. Hey, smag her. Prøv lige stille hen til kanten. Hvor er du henne? Prøv lige her, hvor jeg står. Og så bare stå stille. Og du må ikke holde control ind eller sådan noget. Det er fordi, der er en god udsigt lige dernede. Du kommer aldrig op. Nej, hjælp! Gav. Og du kommer, og det er fantastiske retner. Du er jo. Men i den her episode, der vil jeg bygge et svær. Jeg prøver at se, om vi kan bygge et svær i sten. Og kæmpe projekt, vil jeg sige. Ja, og I vil simpelthen sætte det i speed. Så jeg sidder bare og optager det, og Alexander han får det til at sætte i speed. Eller så sætter jeg det i speed. Så vi starter. Okay, vent lidt. Jeg skal lige. Det er kan nok, at jeg finder et billede af det sværdet sting. Det synes jeg. Nej, kom nu, du skal bare bygge det, som jeg tror, det skal se ud. Okay, som jeg tror, det skal se ud. Ja. Er du klar? Nej. Altså, så går jeg over og bygger videre på mit. Det er også godt mit projekt herover. Men jeg synes, det er sådan lidt skrå. Okay, fint nok. Jeg er klar. Nå, nu er jeg gået over og bygge på mit. Ej, hvor er du nederen? Okay, jeg kommer nu. Og jeg må ikke bruge commands, vel? Nej. Og du har R, jeg tager på. Okay, Er du klar? 3, 2, 1, nu! Alexander, du står bare stille. Ej, den kan ikke passe. Alexander, jeg troede, det var pixelart, du skulle bygge. Hvad? Jeg troede, det var pixelart, du skulle bygge. Nå. Nej. Jeg bygger en sten endnu. Bygger du en sten? Ja, jeg bygger starten på en sten. Her der tager du lyden fra her. Ja, nej, jeg sætter bare speed. Ja, og så tager du lyden fra, ikke? Ja. Og sætter du noget musik. Dun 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 dun. Alexander, du er bare gået i læk. Jeg håber ikke, at det hele forsvinder. Jeg tror, det bliver rigtig svært, det her. Hallo? Ja, hallo? Kan du høre mig? Serveren gik ned. Crap. Nej, jeg røg ud. Det var dig, der røg ud. Okay. Undskyld for det. Men altså, nu starter det. Nu fortsætter det. Ja, nu fortsætter det. Nu begynder jeg ikke rigtig. Nu kan jeg ikke rigtig se, hvor der skal sættes blokke. Er det meningen, du skal bygge det svært eller et eller andet? Jeg starter lige med at bygge stenen. Okay, ved du hvad, det er simpelthen for kedeligt. Vi gør ikke i speed mode. Okay, du kan bare komme over og kigge så. Ja, vi kommer over og kigger efter noget tid, okay? Ja. Kan du lige gøre det dag? Er det ikke dag? Det er blevet nat. Time day. Så har vi filmet i 5 minutter. Jeg har nemlig fandt ud af, hvad klokken var, da vi startede med optag. Det er måske lidt kedeligt at se på det her, men det er fordi, jeg leder efter. Ej, det var så ikke lige dag, det der. Det valgte mig, der gjorde det engang. Der er nogen, der sidder og leger med vejret. Nat. Dag. Nat. Dag. Det der, hvor du bare går ind til hver tid og sådan. Nej, fordi så det er faktisk næsten sjovere at sidde og se på en skærm. For jeg kan ikke finde det der, hvad det hedder. Der var det. Det var en trapdoor, jeg sad og ledte efter. Jeg kunne bare ikke finde det. Jeg er bare ikke begyndt at bygge sværet nu.
skal jeg måske se sådan lidt fail ud, at der ikke er noget der. Hvor er du? Og jeg begyndte at bygge over på min eget. Okay. Der kommer også snart noget Let's Play på vores kanal. Ja, vi ved godt, der er rigtig meget af det, men det skulle bare være... Vi på en rigtig YouTube-kanal, der skal simpelthen bare være Minecraft Let's Play. Uden Minecraft Let's Plays er det altså ikke en Minecraft-kanal. Eller en gamer-kanal. Så. Vi er ked af, at I skulle sidde og vente så lang tid på, at det kom. Men altså... Jeg tror ikke, de har ventet på det, men ja. Vi er da ked af det. Vi er ked af det, venner. Ja. Men det altså... Det kommer. Det kommer. Og jeg ved også godt, at I har ventet lang tid, hvis I har set med på vores kanal. På at jeg laver plugins. Og jeg har simpelthen bare ikke haft tid til det, fordi at jeg skulle spille noget LOL. Men jeg har til gengæld fået lavet nogle mods-videoer. Jeg synes bare selv, at jeg lyder dummere, når jeg taler selv. Eller omvendt. Altså, du lyder helt fint, du. Det er bare træls at høre sin egen stemme. Jeg ved ikke, om I har. Ja, jeg ved det godt, altså. Sådan synes jeg. Så har jeg det også, når jeg taler. Altså, når jeg optager. Så har alle, når de hører dig. Ej. Jeg har sådan lidt for fornemmelse, at det bliver med mig godt, det her. Jeg synes faktisk også, mit det ser meget fint ud. Skal vi lige gå over og kigge et smukkig på dit? Det må du godt. Okay. Ej. Det er måske lidt tykt. Hvad er det? Det er svært. Ved du hvad, jeg synes, det ligner så et lavkagelys. Hvis man ser lidt forkert på det, så ligner det altså noget andet. Ja, det... det lagde jeg lige mærke til nu. Ja, det var også det var mit første indtryk. Og det er gule, det er tis, og det er røde, det er blod. Og det blå, det er vand. Ja. Man kan nemlig sige igennem. Jeg synes egentlig ikke vand, det er blåt som sådan. Nej, det er sådan lys. Ja, det er sådan gennemsigtigt. Nu kan jeg ikke engang blive videre, nu kan jeg ikke se, hvad det er. Det er svært. Det er svært. Fanden mand, nu kan jeg ikke koncentrere mig. Jeg tror, det bliver lidt svært at bygge de her celler her. Tror du ikke? Nu kan jeg høre mig selv dobbelt. Det er ikke så godt. Fuck. Hey dude. Det kan jeg godt lige sige. Jeg kan godt lige sige dude. Dude. Ja. Dude. Hey dude, kom herhen. Og det er nu. Det her, det bliver eddermame godt. Vi kunne bare sige, det var en bank. Synes jeg. Ja, vi siger det i en bank, fordi så er jeg nemlig færdig nu. En bank, som er pissegrimt. Tak. Så ved jeg godt, hvad jeg laver i næste episode. Okay. Og du må ikke sige det. Jeg ved ikke, hvad du laver, så. Nå. Hold kæft, hvad tommen er grim. Undskyld. Prøv bare at sige, hold da cooling, mand, den er bare grim. Og jeg sagde cooling. Og jeg sagde cooling. Den cooling er godt nok grim. Den cooling kan ikke flue. Det var en Counter-Strike, ven, jeg havde engang. Så må man bare slettede mig. Okay, kom og se mit grimme svær. Det var okay. Det var okay, eddermame det bedste, du kunne bygge på 10 minutter, sådan cirka. Ja, det er sådan lidt svært, at man selv skal tænke. Okay. Så tror jeg vil bygge... Nu bygger jeg en pixel art. Okay. Og så siger vi... Skal vi sige farvel nu? Hvor lang tid er det gået? 10 minutter. Jeg gider ikke uploade den her for filen. Nu røg jeg ud igen. Du skal også tænke på, at vi har speedet op. Nej, det har vi ikke. Det annullerede jeg. Næste episode får vi lavet pixel art. Og jeg får lavet mit. Så have det rigtig godt, indtil vi ses næste gang igen. Hej hej. Vil du også lige sige farvel, Extreme Builder? Okay. Jeg tror, jeg vil slutte episoden med noget helt specielt, som Sebastian ikke, eller Samaha, ikke har regnet med. Hvor er du henne? Er du inde i din... Jeg sidder herovre ved dit svær.
Kom op, kom så. Jeg sidder herovre. Ja, kom over til din bank ting. Goddag, sir. Hvad skulle det være? Og vi slutter episoden med et farvel. Farvel. Og hvad sker der? Jeg har nemlig claimet det. Hvor er du neder? Det har jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvorfor du ikke kan bygge. Nå, farvel. Farvel. Hej. Har du slukket? Nej, ikke nu. Til næste episode, der vil jeg finde ud af. Det er måske 5 sekunder, fordi vi filmer bare en hel masse her i aften. Hvordan jeg sætter ild, eller hvordan jeg smadrer Sebastians bygning. Farvel. Kopier den lige.